Og de arbejder ikke bare sammen et par stykker, de arbejder sammen, hvor de er indbyrdes afhængige af det, de nu skal lave. Nogle gange, når man sidder og arbejder på en computer, så kan det blive sådan lidt meget en til en. Men her der oplever vi, at de sidder i grupper, snakker sammen, diskuterer, uddelegerer, nogen tager nogle områder og sådan noget. Så man har virkelig mange af de forskellige niveauer i kollaboration i spil.